Nå. Det er klart, hvis du har lyst til at åbne en skuffe, så skal du ikke. Men der er sgu ikke så meget interessant i skufferne. Nå, her er det din stue, kan det her stue. Ej, jeg smitter mig. Du kan også bare se nu. Det er helt vildt. Har I nogle vitaminer? C-vitaminer? Du må ikke gå væk. Nå, men hvad? Ja, her er stuen, ikke? Altså, den er sådan, det, og her sidder man og spiser. Og altså, nu har jeg jo sådan, nu er jeg jo meget i udlandet. På grund af, som sagt, som vi snakker om, jeg har en stor søn. Ja, ja. Så det kommer, kommer til at være sådan halvt Danmark og udlandet, ikke? Det er sådan lidt et kendisland herude, ikke? Jo, det er blevet sådan lidt, altså... Det er blevet sådan, der er rigtig mange kendis, eller hvad man nu kalder kendis, jeg ved ikke, men altså, folk, man ved fra medierne i hvert fald, der bor herude. Jeg synes bare, jeg læste på et eller andet tidspunkt, at det var blevet sådan lidt kendisland, fordi der var rigtig mange, der boede herude af offentlige personer. Jamen, det er det også. Altså, man kan ligesom, hey. Man kan shine sig lidt, og så fungerer det også bare godt. Folk, der er ude, er sindssygt søde, du ved, lige fra ham, der står for det, en, der hedder Kim, til receptionisterne. Altså, du føler dig godt tilpas, og det er hyggeligt at være her, og... Du ved, lejlighederne fungerer, der er gym, du er tæt på. Og så er der også bare et hus, hvor folk har det godt, du ved, folk er glade herude. Er det sådan, så I banker på hos hinanden med champagne og kanapéer? Hey, Candice, hej, jeg er også Candice. Ja, ja. Vi banker på en gang imellem, og så er det sådan, det er sådan lidt et samlested her, hvor man drikker lidt vin sammen, og det er skide hyggeligt. Altså, jeg kunne ikke se mig bo andre steder. Altså, okay. Så, har I så sådan hvis jeg en dag går rigtig, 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 rigtig på røven, så kan det være... tager et telt og flytter ud. Der er jo masser af pladser ude. Ja, ellers så kan du måske sove på Remis sofa. Ja, det kan være. Jeg kan negotiate det, altså. Nå, så herinde, der bor din søn. Det er søn. Ja. Så er han herinde, ikke? Ja. Og hygger sig. Ja. Og det synes jeg er fint, ikke? Mm. Og så er soveværelset her, ja, som er sådan meget åbent, ikke, kan du se? Jo, men du er jo også... Altså, du bor vel alene. Jeg ved godt, din søn også er ham. Ja, men altså, ja, det gør jeg. Altså, Tobias kommer selvfølgelig, men når han så kommer, så er han hos mig, ikke? Så er det sådan der. Plus han gerne vil sove her hos mig og være sammen med den lille, og så bor de sammen, og så det fungerer egentlig fint. Ja. Altså, hvis jeg havde ham... Altså hele tiden, så vil det ikke fungere. Okay. Så er det sådan for lille, ikke? Altså, så skal der være mere plads. Så skal der være et rum til, ikke? Men som tingene er nu, synes jeg, det fungerer. Også med mit liv. Ind og ud, ind og ud, ind og ud. Så skal det være let. Og det synes jeg, det er her. Du er tæt på lufthavn, du er tæt på, som du siger, du kan lige flytte dit tøj, bum, så er du afsted igen, ikke? Jeg er meget ordensmenneske. De kalder mig Monica for Friends, ikke? Okay. Jeg er sådan meget, altså... Altså, tænk, skal du rydde op. Så skal jeg lige vise dig noget. Fordi det er faktisk det første, der slog mig. Prøv at komme med her. Jamen, det er min nabo, der roder her. Hvordan tænder man lyset herude? Det er min nabo derovre, som sætter sine sko herovre. Det vil jeg gerne brokke mig over. Lad os se. Prøv at kigge ned her. nej, ved du hvad? Det er ikke mine. Dem får han herovre. Og det skal jeg træne det med. Frederik, hvad går det ud på? Det går nok ud på, jeg har lige for mange sko og lidt for lidt plads, ikke? Det var bare det første, der slog mig. Jeg vil så sige, at jeg har været rigtig heldig. Jeg har været rigtig heldig, fordi jeg har faktisk haft rod her indtil i går. Der har stået kasser, der har stået gamle, altså alt ikke godt. Og af en af de mærkelige årsager, jeg tror, min far var her i går og tænkte, det ser da ikke særlig pænt ud. Og så tog han det væk. Så det er jo, jeg vil sige, det har faktisk aldrig været så pænt, som det har været i dag. Det er sjovt. Altså udenfor. Men igen, altså, det er jo ikke, det der er jo ikke mit område, så når jeg lukker døren, så kan du ikke se det. Fuck de andre.